Og velkommen til noget mere Minecraft. Og Der er vi er i neder. Hey Mads, du tager mit XP. Jeg er ligeglad. Jeg skal bare have noget XP, skal jeg. Jeg har brug for det mere end dig. Jeg har kun 27. Wow. Du har mere enchant end jeg har. Det er rigtigt. Jeg har kun min pickaxe. Shit, der er meget quartz, mand. Men vi vil prøve at finde et nedertempel, og så vil vi hugge en masse quartz for at få noget XP og lidt af hvert. Og vi kommer ikke mere til neder, så skal det i hvert fald være på en stream. Ja, vi kommer nok ikke mere til neder i hvert fald. Og det er den 20. december i dag. Så nu må vi se. Fordi vi har ikke tid til at komme til neder igen. Ej. Det vil være synd at Så vi vil bare go for it. Lad os se. Men vi er på XP raid. Men lad være med at slå pigmen. Nej, vi er også på det der. Kan vi ikke prøve at se, om vi kan finde det tempel der? Så vi Jo. Det kan være et mål. Jeg prøver at se, om jeg kan finde det, Kasper, et eller andet sted. Shit, der er meget kort. Det kan ikke være, vi kan bruge det til sådan noget, Kasper. Man kan netop lave kort blocks. Jamen, jeg tænker på udsmykning. Netop. Hvis vi vil tilbage, så skal vi bare slash home, jo. Der er nok også komme nogle julestream hen for, når vi er færdige med at optage. Så Ja. ja, det er lidt 30. Prøv at se, om vi kan finde det tempel der. Det kunne være. Jeg har fundet noget, der måske... Nej, ikke noget alligevel. Jeg har kun fundet sådan en sandbank der. Jeg er level 26. Måske derovre kunne det være, der var noget. Jeg har fundet det der sand, jeg skal bruge til planten der derovre. Nå, jeg er soul sand. Men Sjælens sand hedder det. ellers har jeg ikke fundet noget. Hvor er du henne, Mads? Ved at dø. Af hvad? Mangel på liv. Hvordan det? Hvordan det? Ja, hvordan kan det være? Jeg hoppede ned deroppe fra den igen. Jamen, jeg klarer den. Jeg er næsten nede ved jorden nu, så jeg klarer den fandme. Man går langsomt, det der soul sand. Jeg kan lige tage noget mere, hvis vi nu finder nogen. Hvad er det hedder? Ja, de der ting der. Netherwarts. Netherwarts, ja, det er det. Kan vi lave en stor farm med dem i hvert fald. Siger der Mads quartz, det er sgu nok det, man får bedst for. Jeg kan tage 64, de her blocks, gider jeg ikke hugge før. Ja, quartz, det er når det giver allermest XP. Jeg er lige bag dig. Det er så også noget, der er allermest farligt at hugge. Kan man så sige. Vi skal fandme finde den tempel der. Ja. Og det hele så bare lige have noget level. Vi er også det. Hvor kan sådan en tempel være henne? Det kan være over det hele. Det skal bare... Fuck, det kunne fedt at finde en tempel. Og fuck, vi skal bare ikke slå de pigments der. Nej, det er det eneste vi ikke må. Det er... Vi er så døde. Oh shit, oh shit, oh shit. Firewall. Nej. Ghast. Ja. Der er en ghast. Ja. Jeg er krybet i ly. Jeg tror faktisk det var her vi startede. Nej, det kan ikke passe. Jeg kæmper bare mod lortet. Og siger fuck it. Jeg har en bue med, så det er ikke så nemt. Det behøver jeg heller ikke. Man kan bare slå dens fireballs tilbage med svaret, du ved. Ja, men det er stadig ikke sådan noget. Nå, vi skal finde det her tempel, hvis det... Du har godt nok tid på, ikke også, Kasper? Ja. Vi har brugt 4 minutter eller noget. Godt nok, jeg skal bare lige vide. Jeg har nemlig ikke sat noget på. Au, for helvede. Hvad laver du, Mads? Der er Du gik lige ind i forvejen. Ind i vejen. Fuck, pas på. De går med julesvær. De kunne godt være de onde nisser.
Hvor helvede er det? Vi skal den her vej, Kasper. Vi går den her vej. Mads, hopper Ja, vi ned her? vi skal ikke over til den gas der. Der er lave over det hele her. Vi skal andet sted hen. Hvad fanden? Jeg tænker, at prøver at gå den her vej. Der er 2 gas. Pas på. Fucking Skynd bitch. tilbage, skynd tilbage. Jeg har dem. Die, nigga. Die. Oh shit. Flækken. Ja, den ramte. Nej, den ramte ikke. Au, for helvede. Ja, jeg fik den. Jeg brænder lige stille ihjel. Her, Mads, tag den her heal potion. Ej, jeg har masser af liv. Her er så bare... Vi går den her vej, Kasper. Du ved, det var hvis det var emergency. Så har jeg den jo. Nice, jeg flækkede gassen. Jeg hader soul sand. Hvad skal der ske? Ved du hvad det er, man gør? Ja. Sådan der. Nu skal vi altså finde det der tempel. Det er jo... Der er endnu en gas. Jesus. Der! Jeg lignede et halvt sekund. Jeg har den. Den skyder efter dig, Mads. Det er altså noget. Don't shooting me, mate. Her er der kommet tættere på den. Her, Mads, du løber væk fra den. Nej, jeg er på vej over til. Den går amok på dig nu. Går den efter mig nu? Ja, den går længe. Hello, mate. Om her. Jeg løber bare lidt væk. Jeg har med ikke noget liv. Jeg er sådan lidt lige ved at dø. Den går der bananas, den der. Jeg ved, den vil bare gerne lege. Jeg vil ildbolde. Send, har fået nok af den. Dodge. Undvig. Dodge. Fik den. Godt. Mads, jeg er safe. Nu går han nok efter mig lige om det. Du løb igennem det der sted der, gjorde du ikke? Den Du lille skråning der. Jo, jeg er over ved gasten nu. Jeg er lige præcis jeg er præcis rejst. Kan du se mig? Nej, jeg er i gang med at kæmpe mod græsset. Vi kan prøve at finde det der tempel der. Shit, der er bare lava overalt. Der er ingen tempel, mand. Hvad skal der ske? Jeg er ikke engang sikker, at vi finder et tempel. Det bliver trist. Jeg tror faktisk, vi skal den her vej. Ej, jeg vil godt finde sådan et tempel. Det kan være awesome. Man, jeg hader gas. Sådan der, jeg går i cover. Jeg magter den ikke mere. Jeg kan ikke prøve at blive ved med at ramme den med den timeballs. En om på den der side, så lader jeg den være om på den der side. Nu håber jeg noget mere kort, så jeg kan ikke finde det lortetempel. Hvor er det lort? Jesus, man. Jeg kan fortælle, at vi har snart allerede brugt en halv episode på den. Og lede efter den. Nå, vi finder det. Ikke lige nu. Jamen, jeg tror sgu helt, for at være helt ærlig, ikke vi finder det. Nej, nok ikke. Så bliver det i hvert fald på en stream. Det bliver ikke i julekalenderen i hvert fald. Jo, så kunne det være på en julestream. Ej, vi skal ikke streame henfra. Hvorfor ikke? Ikke før vi er færdige med at optage. Nej. Så bliver det heller ikke i julekalenderen. Netop. Jeg snakker julestream efter julekalender. Så kan vi gå herned igen. Nå. Lol, hvorfor brugte jeg den der? Ja, jeg er level 30. Jeg er level 32.
Jeg kan ikke finde dig. Jeg er også gået et stykke væk. Jeg er hos dig, Mads. Ja. Hvor fanden er du? Hvor er du her? Glad for at få lidt XP. Og nu skal vi finde det lort der. Der må der være noget et eller andet sted her. På mappet. Det skulle man næsten tro. Nøj, vi har meget kort. Det er fedt. Det er godt. Det er rigtig godt. Vi kan bruge det til noget udsmykning, så det er egentlig meget godt nok. Jeg håber indtil jeg ikke kan have mere. Jeg har faktisk også meget kort. Jeg håber det er noget mest på for XP'ens skyld også. Samme her. Det giver fandme god XP. Oh my god, you're gonna die, guys. Jeg flækker den. Kom Mads, vi nakker det lort. Nej, vi skal bare dræbe sviner. Dræbe sviner. Kom her, de lille møgbæst. Kom ned til jorden, så dræber jeg dig, ja. Ja. Yes! Puh. Hey, jeg har fundet templet! Hvor? Herovre, bag lavaen. Aha! Hey! Skal vi bare igennem det her? Det skal være lige herovre. Der er det kraftedeme, mand. Yes! Er det overhovedet tempel eller hvad? Det må være tempel, eller? Det kan ikke være andet. Sådan. Hvordan Ja, det er fanden et tempel. kommer Jeg kan vi se derover? templet. Vi skal hele vejen derover så. Vi skal lige en anden vej, Kasper. Men så er det derovre, vi skal. Den der vej. Vi skal den her vej. Jeg skal ikke krydse noget lava. Au, for helvede. Hvor kommer vi fra, Mads? Vi kan ja, det er mit ikke kan huske. Jeg har ved gå hvor vi kom fra, Mads. Hvor fanden kom du fra? Overfra. Opfra, nej. Shit, vi skal bare derover. Vi kan bare ikke komme derover. Der er lava hele vejen rundt her, er det ikke det? Nej, vi kan godt komme derover. Ja, der er. Mads, pas på, vi skal ikke så langt væk. Men jeg kan godt finde det. Der er lava hele vejen rundt. Men jeg kan godt komme over alligevel. Jeg er nødt til at lave en bro derud. Jeg laver bare en bro. Jeg har ikke. Jo, jeg har noget på mig. Nu skal det eddermame bare være forsigtig. Du holder gas og det der væk, ikke også? Ja, jeg starter bare med lid. Så bygger jeg min bro. Hvis jeg råber gas, så gælder det om, så kommer du herind. Så løber jeg alt hvad jeg kan. Den her episode kan godt være, at den bliver lidt længere end de andre, men det er fordi vi skal have fundet det der. Og lige have rated det her. Ja, okay, jeg kan se gassen, men den har ikke fået færden af os. Så bare... Godt. Hvor langt mangler jeg egentlig over til enden? Rimelig langt, vi er halvvejs ude. Lige midt på lavaen, du. Det er faktisk et meget dårligt sted at stå. Hvis det kan berolige dig. Det er nok en af de værste steder, man kan stå. Jeg sidder bare og spam-klikker shift her. Så bare holder den nede. Du skal ikke spam-klikke, men du skal holde den nede. Det gør jeg også. Mine fingre kan ikke mere, Kasper. Her, så kommer han. Nej, jeg kan sagt. Jeg skal lige have en ny blok, så kan jeg også tørre for boks. Nej, satans! Jeg klarede den. Jeg hoppede godt nok ned i lavaen, men jeg klarede den. Jeg er på den anden side. Jeg røg faktisk ned i lavaen, men jeg klarede den. Jeg brænder sådan til stadig, så det er ikke sikkert, at jeg klarer den. Jeg kommer også. 3 hjerter. Kom der. Jeg røg ned i lavaen. Og du røg også ned i lavaen. Det er så 1 liv. Shit, man. Har du 1 liv? Jeg har 1 liv, ja. Kan du give mig en healing potion? Hvis du har den. Bare rolig. Du skal nok klare den med, jo. Du fandt en kægt. Der. Fik den. Nu har jeg nok til, at vi kan rende videre. Vi skal videre. Satan, nu ramte jeg lavaen igen. Nu dør jeg. Har du ikke noget vand med? Jo. Skynd dig, vand. Nej! Skynd dig, jeg dør. Nej. Pis. Godt, jeg klarede den.
Mads, du Shit. skal lige vente til du er fuld liv igen. Med at gøre noget som helst. Vi skal sgu ikke... Jeg fordi jeg ramte lageren der. Det var... Stå stille og stiger. Ej, men jeg har jo liv igen. Okay. Jamen, du kan sgu ikke holde til mere. Nej, jeg kan ikke holde det med ild eller noget. Du skal bare ved det fucking tempel der. Der. Måden vi kan finde de netherwoods. Skal vi fandme rende med det oppe i det lort. Ja, vi kommer også bare klar til det. Men noget det er hårdt. Jeg var så klar til at komme op i det tempel her. Det var sådan mit mål, det var. Kom ind i tempel. Prøv lige at gå det væk. Ind. Ej, vi hopper bare op og så. Ja, vi er inde. Hvad fuck er det der? Det er en blazeball. Oh shit, man. Og det er juleblazes. Vi skal også have nogle blaze powder. Kan du ikke tage nogle af dem, Kasper? Du har lidt mere liv end. Hjælp mig lige. Jeg har ikke meget liv, det er derfor. Så prøver jeg lige at finde det der. Byg en barrikade. Mads, det jeg altid gør. Prøv at se her. Så vil jeg lige finde de der netherwords, mens. Eller prøve på. Den er Mads, vi er safe mod gas. Dejligt. Gå nu væk, lava, for helvede. Okay, hvad er der her? Okay. Oh shit. Hvad? Er der flere blaze? Der er flere blaze. Oh. Her Mads, kom tilbage. Jeg har et safe spot. Godt. Okay, der er flere blaze spawner her. I området, hvor jeg er. I know. Jamen, jeg er løbet, jeg aner ikke, hvor du er. Men bare kom her tilbage. Sword skeleton. Der er... Mads, Jeg tror, jeg... Oh shit. Jeg er blevet ramt af den. Jeg står lige safe. Inden med en kist. Jeg fandt nogle netherwords. Godt. Jeg har fundet 5 netherwords og en diamant i en Kan du finde kist. tilbage til mig? Og jeg har fundet netherwords. Jeg har fundet farmen med netherwords. Nice. Mads, kan du finde tilbage til mig? Jeg kan prøve på det. Jeg tager de der netherwords. Hvad er der? Er du ved Jeg står i safe spot, men der er satme ikke meget safe over det. Nå, det er der er 7 blazes. Nu har vi i hvert fald fundet det, vi leder efter. Jeg har fundet netherwords og hele lortet, så det er bare guf. Og en gas. Mm. Det her spot, det er lige pludselig ikke så safe mere. Hjælp os. Prøv at se, er der ikke mig ude her? Nej, okay, det var der måske ikke. Fuck, we going in. Er du safe eller hvad? Kan du ikke bare TP til mig? Det bliver nemmere. Kom tilbage til safe spottet. Er det der hvor du er? Ja. Det er fordi, der er så mange gode ting her. Jeg tror ikke, I finder tilbage igen. Der er kister. Løb du lige ud, eller drejede du til venstre? Der er fucking mange kister. Der er mega meget sadler og alt muligt. Jeg gik lige ud. Fanden. Okay. Der er kister og alt muligt her med alt muligt godt i. Jeg kommer hen til dig. Så jeg synd ikke at raid dem. Sandt. Jeg kommer. Jeg tror ikke der er med. Jeg prøver at gå tilbage. Du gik lige ud, og gik du ind i tårn? Nej, ja, jeg prøver lige at komme over til det. Jeg har raid af hvad der er. Netherwords og hele lortet. Drejede du til venstre, efter du var gået lige ud til den anden blaze spawner? Jeg gik bare til... Ja, det må være til venstre. Men jeg kan se dit navn nu i hvert fald. Ja, der. Jeg kan se dig også. Hej. Jeg har taget alt, hvad der er inde den her by. Ja, kom. Jeg kender safe-spottet. Det kan være, der er noget her, Kasper. Nej, det er der ikke. Vi er bare op igen. Hvor fanden blev du af? Her. Så har vi... Oh shit, man. De her blaze, de går helt... Og løb. Kæm. Har vi ikke en blaze ward? Jo. Godt. Herinde her, der kan vi ikke blive rørt. Sådan noget juletid her, hvor man bare bliver plukket og muligt. Vi skal bare nakke dem her. Skal vi ikke lave sådan en kasse til dem? Jo. Kan vi ikke bare lave sådan en kasse henover? Jeg skal væk. Jeg dør. Hvorfor laver vi ikke bare sådan en kasse til dem, hvor vi banker dem ind, og så laver et bitte hul i? Kan vi bare gøre det? Gør nu på det, så holder jeg der. Hvis du prøver at holde mig... Hvis du kan gøre det, ja, så kan det være... Ja, jeg kan prøve. Alt hvad du kan, bare...
Så arbejder jeg med lige på sagen her. Kan man ikke lige... Den skal være 3 høj. 3 høj. Mindst. Det var... glowstone. Det har vi jo egentlig ikke brug for, har vi det? Nej. Nej, det har vi faktisk hjemme. Ja, det er højt nok. Hold dem væk, hold dem væk. Ja, det er højt nok. Så laver jeg den lige en højere, bare lige for at være. Nå. Så kan vi lave tag. Hvis vi så laver taget en højere end det her. Det er godt. Hvis vi så laver taget her, Kasper. Kasper! Så laver taget der. Hvorfor kan man ikke lave noget tag der? Fuck. For helvede. Sådan dog. Så kan vi sådan set bare gå lige herud og så bare lige lave en hvor vi kan stå på her. Prøv lige pas på. Sådan der, og så bare lige lave et hul, hvor vi så bare kan kill them. Hvis vi kan det. Og når det bliver helt shit, så kan vi løbe tilbage safe house her. De render af, de spawner ud af huset, så det kan sådan set. Det vil faktisk være sikre for os at være inde i den her, og så kun tage dem, der er herinde. Ja, det er også det. Så er det sådan set mere safe end this. Oh my goodness. De har ikke givet mig nogen blaze endnu. Ja, jeg har 9 stykker. Wow, der er en lige ude for en dør. Okay, min inventory er så også fyldt. Whatever. Jeg har droppet. Giv mig nogen blaze for helvede. Jeg fik en blaze, de går der helt amok. Jeg mødte. Vi skal nærmere bare. Der er allerede gået 22 minutter. Nå, jamen så er vi ved at være færdige. Ja, det er ikke okay. Så hvis vi skriver det synes jeg. Home neder, så kan vi gøre bare det? overpå til, faktisk. Set Home neder. home NETHER. Må det være. Nå, og så kan vi skrive home. Er det ikke bare SET? Oh shit, Kasper. Ja. Vi skal lige have noget lys rundt den her, så vi ikke dør. Bare lige noget lys, så vi ikke bliver dræbt. Mads, vi burde lave en lille gang her til os. Set home NETHER. Sådan, nu er der sat home her. Jeg har ikke givet lige at hjælpe mig med den her gang her. Så har vi altid en sikkerhed en gang lidt væk fra spawneren nu. Jeg har lige sat fakler rundt om den, så ikke. Nice. Kan du, vi skal have et tag på. Jeg har ikke mere nok til tag. Hvis du lige flytter dig, så kan jeg. Sådan der, du. Bare hele vejen op. For helvede, man kan. Der må det ikke være nogen. Bak. Så nu har vi i hvert fald det værste. Det kan det. Er det nok til dig, det der? Der er en gang, der virker sådan der. Jamen, skal vi begynde at runde af, Kasper? Ja, det skal vi. Tak fordi I gad så med. Det var super fedt. Jeg håber, vi ses.